Yes. Velkommen til Late Night med Sam. Dagens emne det er selvmord, og aftens første gæst det er Amalie Paradis. Hej! Yes. Kan du starte med at fortælle lidt om dig selv? Okay, jeg hedder Amalie, tror jeg. Og jeg, og jeg er 17 år gammel. Jeg kan godt lide fyre og fest og svømning. Og ja, og så er jeg fra Kokkedal. Yes. Okay, du får lige nogle spørgsmål vedrørende selvmord. Ja. Yes. Hvad er din mening om selvmord? Det er egoistisk, altså. Hvordan kan et menneske bare sådan få sig selv til at dræbe sig selv, bare sådan, og så bare lade alle andre mennesker have sådan en masse spørgsmål, som jeg ikke får svar på? Mm-hmm. Kender du nogen, der har forsøgt at begå selvmord? Nej. Overhovedet ikke? Nej. Jeg synes, det er en god løsning. Nej. Nej? Nej. Har du selv selvmordstanker? Nej, jeg er perfekt. Mhm. Ja. Ved du noget omkring selvmord? At man dræber sig selv. Kender du nogle metoder? Er der ikke noget med, at man sådan kan rive hjertet ud på sig selv? Ja, hvis det... Ja, vi går videre. Det var Amalie Paradis. Tak skal I have. Mange tak. Yes. Hej, velkommen tilbage til Late Night med Sam. Dagens emne det er stadigvæk selvmord, og nu har vi endelig fået besøg af aftens næste gæst. Altan Bader Jensen. Hej. Yes. Kan du starte med at fortælle lidt om dig selv? Mit navn er Altan Bader Jensen. Jeg er fra Indre By i København, og jeg er 15 år gammel. Ja. Ja. Nu får du sådan nogle spørgsmål vedrørende selvmord. Ja. Hvad er din mening om selvmord? Altså, jeg har en mening om selvmord, men jeg kan ikke rigtig udtrykke på en måde, fordi jeg har ikke noget imod selvmord, men det er ikke altid den rigtige løsning, og det forstår jeg også godt. Tror du, der er mennesker, der har stor risiko for at begå selvmord end andre? Altså ja, det tror jeg, men jeg ved ikke hvem der sådan, vi skulle være de mennesker, men jeg tror, der er nogle folk, der har en større risiko. Ved du meget om selvmord? Altså jeg synes, jeg ved sådan fint nok meget, ikke overdrevet eller noget, men det var fint. Hvad tænker du, når jeg siger ordet selvmord? Så tænker jeg på mig selv, fordi at jeg har forsøgt selvmord 6 gange nu, men det... Ja. Kan du fortælle os, hvorfor du har forsøgt? På grund af mobning og generelt utilfredshed med mit liv. Får du hjælp? Ja, det gør jeg. Okay. Ja, tak skal du have. Det var vores anden gæst, nu er der pause igen. Yes. Velkommen tilbage til Late Night med Sam, og nu er det så aftens sidste gæst. Og det er Rebecca Istegade. Eyebrows on fleek! Yes. Kan du starte med at fortælle lidt om dig selv? Jeg hedder Rebecca Istegade. Jeg elsker at feste og fyre og sex, og jeg kan bare også rigtig godt lide stoffer. Det er så fedt. Ja, okay. Så er der sådan nogle spørgsmål omkring selvmord. Ja. Hvad er din mening om selvmord? Selvmord, altså jeg har ikke noget mod selvmord. Jeg vil aldrig selv gøre det. Men jeg forstår godt, at folk vil gøre det. Synes du, det er en god løsning?
Altså nej, men jeg forstår godt, at folk i sådan øjeblikket føler, at det er den eneste løsning, de har. Hvad tror du, de hyppigste metoder til at begå selvmord er? Skydning, hængning og piller. Mm. Hvem tror du begår selvmord? Oftest ældre eller unge? Ældre, fordi de er gamle og ulækre. Derfor? Ja. Okay. Eller unge, men de vil være på grund af mobning. Ja, okay. Har du nogensinde selv haft selvmordstanker? Nej. Jeg elsker mig selv, som jeg er. Ja, det er fint. Okay. Det var så alt for aftens Late Night med Self. Tak skal du have.